Her for squat. Den der mangler 5 år squat. Pas det, kom nu. 5 stærke. Fire tilbage, kom nu. 3 mere. 2 til. 1 mere, kom nu, 1 mere. Ja. Yeah. Færdig med oversquatsen, godt arbejde. Hvor meget mangler du? Godt arbejde. Pas det, kom nu. 13 tilbage, ikke? Pas det, Bender. God med sig 13 front squat. Kom nu. Kør. Træk vejret. Kør. Træk vejret. Og der har været god. Pas det, kom nu. 10 sekunder mere, kom nu. Få de sidste reps ind. Hvor mange er du? 5 eller sådan noget? Ja. 4 burpees, kør.